Hvad så, blog? Prøv lige at blogge ud med mikrofonen i dag, fordi jeg godt gider at have den sådan, sådan kan have den med rundt også. Derfor jeg ikke blogge den sidste update, fordi den er lidt træls setup her med rundt. Men jeg prøver bare det her setup. Det hedder det. I dag skal vi ud og shoppe lidt, tror jeg. Vi skal først ud og så have en basketball. Nej, en basketrøje til rektor. Den man gør ud i Boxford Street og købe i Nike-butikken. Og så skal jeg have optaget noget til det der job, der jeg også lige skal have ordnet her i dag, tror jeg. Det gør vi bare efter. Og så efter det skal vi ud til noget, der hedder Westfield, fordi det fandt jeg i går, da vi ud til West Ham United. Og det kedelige, så det tog jeg hjem fra. Så det så vi i går. Og så fandt jeg det der Westfield Center der, hvilket så sygt dope ud. Så det tænker jeg, vi skal ud til i dag, fordi der er freaking mange ting derude. Der er lige store butikker bare samlet under et tag frem for Oxford Street. Det er sådan lidt, der er fem store butikker, og så er det sådan lidt det, synes jeg. Okay, så mit første stop, det er, at jeg skal til Waterloo, tror jeg, fordi jeg skal optage en graffiti-væg eller sådan noget til min chef, fordi de godt vil have en eller anden video-klip af en art til deres blog, så der er sygt lyst ud for, der er sygt varmt. Jeg ved ikke, jeg har kun taget en vinterjakke med herover til England, og det er sygt dumt, fordi 12-13 grader herover eller sådan noget, det giver ingen mening, og det sådan sidder og siger, at det er varmt, men altså, vi er stadig i februar måned, så det er altså, det er pænt øjetemperatur, altså, kan vi få noget global ophedning i den chat der? Jeg sidder lige her og venter på toget, fordi jeg nåede det umiddelbart ikke, men så jeg sidder og venter på den næste. Men jeg vil gerne tusind tak for alle de kommentarer, der har været på den seneste video omkring alt det der med, jeg får lukket min second channel eller sådan noget shit, det sætter virkelig stor pris på. Super mange fede kommentarer, og den har fået sådan 3.000 likes og sådan noget, der er den også inde på hotlisten. Det er helt vildt, men det vil jeg gerne tusind tak for. Jeg sidder sådan lidt og overvejer lidt, hvad man skal gøre, fordi jeg har i teorien tabt noget indkomst ved hende, der journalisten, der har skrevet til nogle sponsorer, så jeg ved aldrig, hvad man skulle gøre der. Når jeg skal hjem, skal jeg sådan en duffelbag af en art, har jeg i hvert fald sådan besluttet mig for, fordi ja, jeg skal have en kuffert ekstra med hjembagage og noget. Så jeg har sådan kigget lidt på den her. Jeg ved ikke, om I kan se det, men det er sådan en Supreme duffelbag, eller det er ikke lige den, jeg kiggede på, men nu falder jeg lige over den. Og du kan være med at få taget Supreme i dag, hvis de havde den. Så det kunne faktisk være nice nok. Det er bare sådan, at jeg står lidt overvejet, fordi det er sådan en, man skal have rejse med. Og så gider man bare ikke have en eller anden dyr kuffert, fordi sådan, så bliver stjålet. Men ellers så går jeg måske ind med North Face. De skal også være rimelig go-to og rimelig gode. Så okay, jeg har lige været nede forbi Supreme og Palace. Og Palace, det var ret kedeligt, fordi jeg havde ikke noget spændende, synes jeg. Jeg har nogle jakker, har nogle t-shirts, lidt af hver sådan standard nogen. Og så Supreme. Og hvor fucking lang kø nede ved, så det gad jeg slet ikke. Så tror jeg tager til North Face nu lige kigge, om de har nogle af de der duffelbags-agtige noget, fordi sådan kan jeg godt bruge. Jeg tror også, jeg træner meget lidt, men jeg træner lidt, så det kunne også være bare nok en sportstaske. Jeg kan bare se, at den ligger lige her, så det er meget rart. Jeg skal ind til det der London Eye nu. Så skal vi deroppe med klassen, fordi vi har bestilt nogle billetter der kl. 18 eller sådan noget mere. Jeg hopper lige over på McD og får en McFly, fordi det kan man altid bruge. Hvad så, Frederik? Skal vi op i... Hvorfor skubber du din fede idiot, mand? Hvorfor var det så tæt på mig? Der er måske mere syg. Disneyland i dag. I Disneyland? Hvad mener du? Snakker du om? Det ligner sgu Disneyland. Disneyland? Hvad? Hvor er det? Hvad siger du? Jeg glæder mig da godt nok, at du onanerer lidt meget. Onanerer lidt? Jeg synes, du siger onanerer lidt. Det var frækt. Så for satan! Jeg kan sgu ikke engang bunde herude. Det kan jeg sgu sige. Ja. Er du fuldtidsblogger? Jeg er fuldtidsblogger. Er det fredflexbloggen? Det er fredflexbloggen. Godt nok, godt nok. Jeg tror, vi får godt, jeg gør med hjem nu. Tror du, der brugte det der night sight der? Ja, det er lige nu, eller hvad? Prøv at tage et billede med night sight. Nu er det bare for meget... Pixel game. Prøv lige at se, der er sådan en masse små ender med lys inde i vandet. Jeg ved ikke, hvad det er. Der er sådan en masse små ender med lys i. Hvad fanden skulle det så være? Det er en masse små ender, det der. Det er kraftedeme ikke ender. Er det ikke sådan nogle kanoer? Eller? Nå, det er kajakker. Kajakker, ja. Thor, dine brødre er der. Der er nogen, der ror. Det er de der ender med lys i. Vi er kun halvvejs op. Nej, vi er en fjerdedel op. Ja, vi er en fjerdedel igennem hele turen. Vi er jo halvvejs oppe på toppen. Hej vlog, it's a new day. Vi var oppe i London Eye i går, og vi skal ud til det der shoppingcenter nu, fordi ja, det havde jeg lige lyst til. Og hvad for en vej skal vi? Vi skal mod Stratford. Jeg er ret sikker på, at det er den der. Nej, det er Stanmore, det der. Det er den der. Jeg tror, der er sygt mange fede ting derude. Og jeg kan faktisk bestille sådan en, den der duffelbag, der jeg kiggede på i går. Jeg fandt den faktisk ind på nettet sådan til 72 pund. Den koster sådan 120 pund normalt, eller sådan noget. Så fandt jeg den til 72 på nettet. Og så kan jeg bare sådan click and collect ned i sådan butikken i nærheden der, hvor jeg bor. Og det er bare det der dumt, fordi du kan shoppe i London, det er fint nok, men alt det er bare fuld pris. Du kan gå ind på nettet, og 5 minutter efter, så har du fundet pris, eller det du gør, du finder til det halv pris, og det er bare sådan, pludselig skal bare bestille det online, så er der ikke noget fedt ved at tage herud og købe noget. Jeg håber, der er fint tilbud derude, fordi jeg så bliver lidt skuffet. Jeg skal i hvert fald have fundet en ny punkt, fordi den her, den er fandme helt, den er helt knippet efterhånden.
Hvad er det, vi lige bestilte burger, koster på en 10 pund med fritter, uden drikkevarer. Det er lækkert. Men der er ikke nogen butikker herude, som jeg havde forventet, eller det lignede det, bare, at der var, men det, sådan, det koster bare det samme, alle sammen her. Og så igen den der duffelbag, der jeg gerne vil have, den koster 120 pund her. Fik den til 72 pund på nettet, og jeg skal ud og hente den i morgen. Det er jo altså, det der med at shoppe ude i London, det er jo sygt overvurderet, synes jeg. Ja, det er sygt overvurderet, men jeg glæder mig til at få noget god mad. Ja, det kan det være, man gør for noget. Mums. Hej! Altså, fæv ikke. Det mener du ikke seriøst, det der. Mig? Ja. Jo, den er sgu god nok. Nå, men vi er på vej hjem nu. Jeg fik faktisk købt lidt af hver. Købt sådan en her, fordi den kostede, som I kan se, 105 pund. Så det var faktisk meget nice. Det er fordi, jeg købte den et sted, hvor de er brugt. Så købte jeg også en Google Home. De koster 49 pund herovre. Den har kostet kun 29, så det er jo lækkert. Og så i morgen, der tager jeg måske ud til Apple-butikken for at bytte min iPad Pro. Fordi den kan jeg få til sådan 750 pund derinde. Den kostede 919 pund i Apple-butikken. Så hvis jeg skal bytte den for fuld ud af fond, kan jeg lige få sådan 150 pund gratis. XD. Jeg har ikke problem med at købe den brugt, den er sikkert heller ikke. Jeg har så ikke lige prøvet at se den endnu, så det gør jeg så i morgen. Så det er lidt uheldigt, hvis jeg så bytter min iPad, og den var fucking lorty condition. Men det tror jeg ikke, den er. Det finder jeg ud af i morgen i hvert fald. Så er jeg kommet hjem, og jeg ved ikke, om jeg lige fik vist det i toget, men jeg købte jo lidt af hvert. Hvad med den flotte fyr der? Det var mig. Hvad er det, jeg købte sådan en her? Jeg købte faktisk også en forleden, faktisk sådan, ikke det samme sted, men samme slags butik, fordi det var bare sådan en kæde, der sælger sådan noget brugt noget. Men det er jo, altså den er udåbnet. Den er stadig det her på. Den er altså sådan lidt halvåbnet ud, men jeg skulle nok gerne virke stadig. Og så altså, den her, de koster 140 pund normalt. Det er lige 35 pund af det, cirka sådan 300 kroner den. Altså, den er brugt, så den fejler ikke noget. Det finder jeg ud af, hvis den gør, men det er sådan lidt... Det er sådan, jeg har sgu ikke noget problem med at købe brugt, fordi det sparer bare nogle penge, og det, sådan, det fejler jo ikke som sådan noget, det er ikke som sådan langsommere, det er bare lige blevet pakket ud, og så måske lige har en ris eller to, som man selv laver i løbet af et par uger alligevel. Så planen er også måske, at jeg skal returnere min iPad i morgen, fordi jeg kan få den til sådan 150 pund billigere nede i den der butik. Så det er sådan gratis penge næsten. Og især hvis der er nogen af jer, der skal købe computer, så led efter noget brugt til at starte med, fordi der er fandme mange penge at spare, så hvis man har sådan et budget på sådan 6-7.000, så hellere finde noget brugt, for så kan man faktisk få noget fedt til pengene. Hold up, let me get it started, be with the drag. Jeg havde under min tallerken, og den har jeg så også købt, og det har jeg faktisk ikke fortalt. Jeg er ude af byen, jeg har nemlig tjekket, fordi der er et eller andet med, når man skal returnere Apple ting, så er de fucking zippet, og så skal de have noget prisen af, eller sådan noget der, så man sådan skal af med nogle penge. Det håber jeg ikke, jeg kommer til, fordi at... Jeg tror, der er noget EU-lovgivning der, så det er kun i USA, hvor de faktisk har rettighed til, hvilket er fucking dumt. Så når hvis du har pakket ud, skal du betale 25%. Og så var der faktisk nogen, der sådan sagde til mig, De er stjålet, Jack. Så er sådan lidt, ja, det kan egentlig godt være, men jeg kan tænke på lortet, så hvis I skulle være det, så er jeg på den sikre side, så det er altid godt. Hvis I køber mega billige ting, og I bare tænker, fuck, det er suspicious, bare sørg for at få en kvittering på det, fordi så kan I altid track den tilbage og give ansvaret til en anden whip. Det har jeg altid fået at vide mine forældre, fordi de, you know, giving me them good tips. Yes, take biddies. Yes. Og den der, den virker ikke med Spotify, fandt jeg ud af, efter jeg købte den, så det er jo bare super duper. Og den virker bare ikke med Spotify, hvilket er ret ægthed. Hvor jeg egentlig skal bruge den henne, det er et godt spørgsmål. Men jeg regner nok med, at den kan køre via Apple Music, og det er det. Så den kan virke ikke med Spotify, det er rimelig røv, men til gengæld så virker det med AirPlay. Så hvis du har en iPhone, så kan du godt køre på den, og jeg ved ikke, om der er Bluetooth i det, burde nok være. Men den skulle være rimelig freaking solid at spille på. Det glæder mig til at komme hjem og prøve. Så til, hvis I gerne vil have en video på den, en anmeldelse af den anden art, jeg har lige nogle videoer i tankerne, for eksempel at der kommer en ny Samsung S10, det vil jeg gerne bruge på fingrene i fra Samsung A. Det kunne være lækkert, hvis de ville sende den, og så kunne jeg lave en video på den. Så vil jeg lave lidt sådan en OnePlus 6T mod en Google Pixel 3 mod en Samsung S10 mod en iPhone XS Max. Så gerne smid en kommentar, hvis I gerne vil se en video med det, også mobiler, fordi jeg har stadig min S10 iPhone, og hvis I gerne vil have en update på den, om den faktisk virker eller ej, så kan I jo skrive det under i kommentaren også. Alright, det er en ny dag, og min plan for i dag, det er, at jeg skal ind og have byttet den iPad her, fordi jeg kunne få den lidt billigere. Jeg vil ikke sige, at jeg som sådan har noget imod, at den er lidt brugt, fordi processen den bliver ikke lang. Altså, den er ikke som sådan langsommere, hvis der er nogle rishold og sådan noget der, det er altså nogen, jeg får inden for en måned selv alligevel. Så medmindre den er fuldstændig smadret, så burde den altså være sådan nogenlunde til at komme igennem med. Okay, klokken den er cirka omkring 16-17 endnu derimellem. Jeg har været på arbejde i dag, og jeg har lige været inde med min iPad, og det gik helt smurt. Jeg kunne bare bytte den. Der var ikke noget problem, der var åbnet og sådan noget, og brugt den endnu. Men de tog gerne imod den tilbage, så det var nice. Så var jeg Supreme, og jeg fik nogle ting. Jeg fik en duffelbag, fordi jeg skulle bruge sådan en taske, når jeg skal hjem. Så jeg bestilte den der North Face, men den tror jeg bare, jeg refunderer sig. Eller jeg har ikke hentet den nu, så den er bare værre. Så det kan godt være, at jeg givet en god klat for den der duffelbag, der i forhold til, hvad man nu kan få andre duffelbags til. Men jeg tænkte, at det var grinde med en Supreme duffelbag 2. Den kan også, hvis man nu gerne vil af med den, så
kan man selv få lidt mere end man normalt Nordfest. Så fik jeg også købt en masse undertøjelser og så en enkelt t-shirt, fordi de koster sådan i rimelig normal pris. Så det er nice, jeg skal ud til Stratford nu og så hente en iPad. Hvis de stadig har den, det håber jeg lidt, de har. Og så bloggen. Hvad hedder det? Jeg har fået den. Det er faktisk det præcis samme model, som jeg havde før, men til gengæld så koster den en tak mindre. Og det er bare lækkert, for så sparer man lige sådan 150 pund eller sådan noget, så det er gratis penge. Det er ikke dumt. Så jeg skal have en aftensmad på et tidspunkt, men vi spiser hjemme, og vi er ikke rigtig klokken sådan 8:30, og vi har ikke rigtig fået noget mad endnu, og der er ikke rigtig nogen hjemme, så vi ved ikke, om vi får mad. Så skal vi tage på Domino's. Maybe. Jeg ved ikke, om der er mere blog egentlig, faktisk, fordi jeg skal nok have redigeret den her blog her i morgen, tænker jeg. Så er alt bare godt. Så tusind tak, fordi du så med i den video. Husk at se mine andre blogs her på London. Jeg tror faktisk, det her er en af de sidste, fordi jeg skal til hjem på fredag. Endelig. Og så kan jeg komme hjem og streame. Og det er lækkert. Jeg skal faktisk til København, og jeg skal måske til noget Fortnite-fis eller et eller andet. Det må I se på min Instagram, der kan I følge med der, hvis I er interesseret i det. Hvis I gerne vil følge med i, hvad jeg laver til hverdag, så kan man se det der. Jeg vil i hvert fald have et lidt bedre overblik på YouTube. Så følg med der. Instagram, den er hernede under videoen her. Og så ses vi bare i min næste video. Hej.